Vi har været igennem en masse øvelser, som har fungeret på den måde, at vi har fået noget læring. Vi er kommet med hver vores problematikker. Vi har delt med hinanden, og vi har omsat lynhurtigt det, som vi har hørt og lært, til noget, som vi nu tager med hjem og anvender i vores respektive hverdag. Vi har også haft en rigtig god mulighed for at lære af hinanden, os der er her, og oplevet, jamen det der foregår og fungerer et sted, det fungerer måske ikke super godt et andet sted, men vi kan tage det bedste med af alting. Vi har også haft nogle rigtig dygtige lærermestre i Sille og Solvej, som har skabt det her fortrolige rum for, at vi alle sammen har kultur og stille os frem med vores svagheder, hvor vi har lært at facilitere, vi har lært at kropssprog, vi har lært at planlægge ordentligt, vi har lært at sætte nogle rammer. Og alt sammen, synes jeg, har fungeret på sådan et niveau, som har været omsætteligt og anvendeligt, når vi kommer hjem. Jeg synes, at kurset er anvendeligt for alle, som skal facilitere enten en god planlægning af et møde, et workshopforløb, et enkelt workshop, et læringsforløb. Alle, som ligesom ønsker både at klargøre sig selv, men også de mennesker, hvis tid de tager, når det er, de mødes til en workshop. At gøre sig de rette forberedelser og gøre sig selv klar til at performe på en god måde og få nogle rigtig gode udbytte af de tid, som vi tilbringer sammen.